Hej, jeg hedder Michael Lund. Jeg er psykoterapeut, coach og mentaltræner. Og jeg har lavet den her video til dig i dag, for at fortælle dig lidt om, hvad bag facaden er. Bag facaden, det er et tilbud til unge mellem 13 og 25 år i Ringkøbing-Skjern Kommune, som har brug for hjælp til det, man kalder psykisk mistrivsel. Det vil sige, hvis du går og føler, du har angst, du er overbekymret for fremtiden. Det kan være, at du overtænker alle situationer. Du har tankemylder og kan ikke finde ro om aftenen. Det kan være, at du går i alt for dårlig humør hele tiden. Eller du ikke rigtig kan forstå dine egne følelser. Hvad er det for noget, når nu jeg lige pludselig bliver så vred eller så bange? Det kan også være, at du er i tvivl om, hvordan du forholder dig til din seksualitet. Og endnu flere ting, som jeg ikke lige får nævnt her. Fælles for dem er, at det er noget, der, når man snakker om psyken, og man ikke trives, som man har det lige nu. Det kan for eksempel også være at føle, at man ikke har en god selvtillid, eller mit selvværd ikke er godt. Så kan vi hjælpe dig. Og det gode ved det her tilbud, som Ringkøbing-Skjern Kommune stiller til rådighed, det er, at det er gratis, og det er anonymt. Det vil sige, at du skal ikke, du kommer ikke til at stå nogen steder, som at have brugt det her. Det foregår ved, at du henvender dig til en af os på listen, og så beder du om at få en tid. Det er kun, hvis du er under 15 år, altså 13 eller 14 år, at du skal have dine forældres samtykke til at komme her. Og ellers så er det bare at tage telefonen, eller skrive en mail eller en besked, og bede om at få en tid. Det er gratis, og tilbuddet gælder 1 til 5 samtaler. Og der er ingen krav om, at du skal gå til din læge og få en henvisning til det her. Du ringer bare. Jeg håber, at I, der bokser med noget, vil tage imod det tilbud, I får her. Jeg lægger link både til kommunens hjemmeside og til min egen hjemmeside, hvor der er kontaktoplysninger. Tak for, at du lyttede med.